I said, yeah. I said, yeah. And go back. Yeah. Oh, look at Manus piece of them. Nu er du den nye gulerodsspise her. Nu siger jeg hej til den. Ja, det kan jeg til den. Så de er klar, ikke? Ja, det er helt normalt. Tror du, den giver... Det, de skal lige lære hinanden at kende. Det, det er fint. Ganske tak. Det må de gerne. Må de gerne det? Ja, det må de gerne. Det er normalt for geder. Må jeg lige komme ind? Det er sådan gederne, de snakker sammen og lærer, hvem der bestemmer og hvem der... Ja. Det er helt i orden. Kan I være det, skyld? Hvad så? Hvad så? Ja, hvad er det? Hvad er det? Så. Nu skal hun vise, at hun bestemmer. Det er hun ikke vant til. Nej, hun har altid været... Hun har altid været den mindste i hele. Ja, nu er det dig, der er den største. Ja, nu er det dig, der bestemmer. Ja. Men de er da ikke skræmte. De skal da bare rundt og tjekke. Skal vi gå ned og se? Ja, hvad så? Ja. Ja, ja, ja. Yeah. New friends. Yeah. Du kan gå ind. Hey. Nej, det er ikke. No. Hjælp dig. Ja, op på bjerget. Ja. Hvad er det? Hvad er det?
What? Det er hurtigt. Ja. Du må komme hjem, du ved. Nej, hvis det er inden for 14 dage, de bliver bedækket alle dem der, så der er maks 14 dage imellem. Ja. Det er virkelig bare en lidt mindre dag. Ja, jeg tror måske moren har været ude. Hvad sker der? Hvad sker der? Ja. Vi klarer det. Det går. Ja. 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 Bare overalt. Bænken, der er så meget nyt. Nu skal lige finde helt alt det nye her. Ja. Ja, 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 ja. Hvad er det? Ja, hvad er det? Hvad skal jeg? Ja. Ja, det er det. Hej då. Okej. Ja, så. Yeah, yeah. Oh yeah, so it's gone. Yeah, yeah, yeah.
Hvad så? Hvad så du? Men det er godt, at hun har noget at forholde sig til, sådan, ja. I stedet for at være helt alene. Jamen, hun virker jo ikke, altså, hun virker jo bare som om, at... Ja, jeg synes, det går rigtig fint. Ja, det synes jeg, det stadig dig. Ja.
Yeah, yeah. You're the boss. Big boss. Big boss guy. Yeah. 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 Oh, this guy. Yes, sir. Yes, Du er farlig. Ja, du er thank you.
Ej, hvor er de søde. Ja, det er de. Har du fundet på et godt navn, Lasse? Jeg tror, den ene skulle hedde Lille My. Lille My? Det er den, jeg har givet navn. Ej. Og så skulle, jeg tror, børnene skulle give den anden et navn. Hvor gamle er de? Jeg tror nok, de er en måneds tid gamle eller sådan noget. Wow, de er alligevel store. Ja, det. Altså, nu ved jeg ikke så meget om det. Nej, det er jo dværgget, altså. Det er større end skarvegget. Det er spørgsmålet. Det må vi se. Øj, der er meget sødt i den. Kan Sky finde ud af det? Ja, det er jo... De stanger lidt af sådan, men det er meget normalt. Okay. Hun skal lige vise, at det er hende, der bestemmer at finde ud af, hvad det er for nogle mærkelige nogen, der er kommet. Men det er da dejligt for hende. Ja, det er dejligt. Og det går rigtig fint, synes jeg. Ja. Ja. Ja, ja.
også, ikke? Ja, så. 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 Hvad så? Ja. You're the boss. Let's go. Det tror jeg. Det er i hvert fald godt, at hun har selskab. Ja. Men jeg tror, det er rart for hende, at hun får lov til at være der. Ja, hun har altid været den mindste i folden. Ja, det er det. Og jeg tror også, det er rart med nogen, der er sådan en lille. Ja. Hun er også lidt sådan en lang. Yes, guy. No. Sasha. Yes. Yes. I love you too.
Pesado. Shoot, okay. Thank you.
nok af, ja. Uha. Ja. Ja. Uha. Someone to play with. Ja. Ja. Ja, det regner. Ja, det regner. Ja. Ja, it's raining. Ja. Ja, yeah, kom indenfor. Ja, ja, ja. No, I know. No. Come on, Inver. Oh. Oh yeah, yeah. It's good. Oh, sky. Sky. Just no. Come on, man. So. Oh, sky. Hey. Let's go back home with him.